He was 10 days old when we were told that he wasn't fit. En sang fra hjertet. Nu er vi inde, lige inden vi skal ind og indspille din sang. Er du bange? Nej, jeg er spændt. Sangen er til Luca. Luca er min yngste søn. Han blev født med vanskeligheder. Da Luca er omkring 6 måneder, så kommer lægerne ind til os og siger, at han aldrig kommer til at gå, og han aldrig kommer til at, at tale, at han er svært handicappet. Nå, ja, vi skal vel for fanden også snart til at få pakket. Nu har jeg aldrig været i studie, så jeg ved ikke, hvordan sådan et forløb kommer til at køre. Det kunne faktisk være interessant at se, om det gik ind og lavede om. Og vi har spillet den og sådan og sådan. Og så kan den nærmest ikke blive anderledes i vores ører. Jeg håber, at produceren beholder historien i sang. Og bare omgiver den med det, med det bedste, som findes. Hej. Vi skal være med i en sang fra hjertet. Ja, hvad er Railwayman. Sej, tak. Mit band hedder Railwayman. Bandet består af Michael, han spiller bas. Ole, som spiller trommer. Carsten spiller lead guitar. Nej, hvad er du huskelig? Jeg spiller akustisk guitar og er forsanger. Ja, det er nogen pålagt en producer. Det er sådan lidt sjovt. Ja. Det er ude af vores hænder. Når en producer kommer ind over en sang, så trækker man jo altid sangen derhen, hvor man har sine styrker. Skal vi rulle ned for at se, hvem der er? Ja, det skal vi. Ja, nu må vi få det afgjort, det der. Jeg har faktisk ikke tur at gætte, fordi jeg ved ikke, hvad for en vej den her sang skal. Kom on, tape. Jeg glæder mig vildt meget. Jeg vil bare gerne have det ved. Jeg vandt. Chief One har jo arbejdet sammen med verdensstjerner, og han har produceret superhit oven på superhit oven på. Ja, altså han har jo arbejdet sammen med toppen af det hele. Så jeg blev bare pisseglad, da jeg hørte om dig og hørte din sang. Og så underligt nok blev jeg også glad, fordi det var country, fordi jeg kan jo bare godt lide at gå ud af comfort zone. I er vel også lidt ud af comfort zone nu ved at være her, ikke? Da Chief siger det, så bliver jeg lidt bange, fordi at hvad er det, han vil med sang? Hvis der for eksempel en, der synger dybt, så vil jeg godt prøve at sige, hvordan lyder du så, når du synger helt vildt lyst? Bare for at få dem ud i det usikre, for det er der, magien sker, ikke? Så, guys. Er I klar? Ja, vi er sgu klar, ja. Er det jo noget med, at vi skulle sætte en tone op, eller hvad snakker de om, eller hvad? Det er rigtigt. Vi prøver det? Det prøver. Vil det ikke være et stort problem, bare lige så vi kører. Ej, det er lige på nedgang, der skal flyttes, men ja. Det tager vi. Men det er også det, der er fedt. Det kan vi lige køre igennem nu, for lige at prøve den af, og bare være helt sikker på. Så skimme fejlene der, det må vi lige tage med. Lad os prøve at køre. Er I klar, guys? Mm. That he couldn't eat. Left. Fedt. Det var godt. But that was just the tip of it. Stop for sig. Stop for sig. Prøv at lige så snart I har fået noget varme ind i jeres sjæl, så bliver det pissegodt. Har du nogle ændringer, jeg godt kunne tænke mig? Har vi et viskestykke eller sådan noget i huset? Fordi jeg kunne godt tænke mig at få dæmpet den lille trumme. Det er sådan en rigtig gammel godt træk. 2 sekunder. Godt. Okay. Jo. You ready, guys? Ja. Let's do it. Da Chief begynder at styre lokale på den måde, det er fantastisk rart. Han kommer udefra, skal ikke spille noget instrument. Han har et arbejde, det er lyt. Og han bare går ind og siger, ved du hvad, prøv at høre gutter, nu gør I lige sådan. Jamen, det er fantastisk at se, at han allerede har ideen deri, og vi skal bare skabe det. Ej, jeg kunne altså godt tænke mig lige at høre det med bassen. Okay. Er det et hurtigt skift, vi kan lave? Ja, det er det. Måske lige skulle stemme den også. Åh, ja. Det stemte, da du købte den, men ikke?
He was 10 days old when we were told that he wasn't fit like the other kid. Men guys, jeg har jo, da jeg fik den her opgave, der har jeg jo selvfølgelig også bare tænkt, du ved, hvordan vi kan lave det her til fuldstændig optimalt, hvordan vi kan få det værk, vi gerne vil have. Jeg har fundet assistance. Jeg har indkaldt to. En, der hedder Bjarke, som spiller på violin, og en, der hedder Leif, som spiller på lap steel. Fedt. Det er jo en gave sendt fra ranchen op i himlen. Goddag. Pete. Fordi at det er jo lige det, som er begrebet af countrymusik. Det er en violin og en pedalstil. About 6 months we were overrun when the doctors chose to bring the news. Ja, man kan næsten kigge tilbage og grine lidt af den angst, som man havde i starten af dagen. Fordi at der var ikke noget at være bange på. Time to do it again. Og glad? Glad? Mega. Ej, men jeg var bare sådan så tæt. Det er hårdt at lave musik med sjælen. Men det er dejligt. Altså nu har jeg jo bevidst ikke, fordi jeg kunne mærke med det samme, at jeg skulle ikke i den her proces, vi var i, hvor det drejede sig om at få grundbåndet, der skulle jeg heller ikke gå for meget ind i teksten, fordi der skulle jeg ligesom være ved roret. Og jeg kunne mærke, jo mere jeg gik ind i teksten og lagde mærke til, hvad du sang, så kunne jeg bare mærke, okay, nu kommer jeg bare ind i en stormvær, ikke? Du ved, lyt til vokalen, lyt til din sound, ikke? Men det er jo, den tekst er jo bare, altså, var det sådan en, skrev du den sådan, hvor, altså, hvad er hele, altså, fortæl. Hvad sker der? Han bliver født og har det rigtig svært. Vi bor på hospitalet i det første år. Et helt år? Ja. Jamen, han havde ikke nogen udsigter. De vidste ikke. Ja. Kæft. Og det får man at vide fra folk, som har studeret længe til at vide det her. Jamen, de fandt ud af, at han har noget muskelsvækkelse, han har noget autisme indover. Så der var jo sindssygt meget ængstelse og forvirring, og hvad sker der nu? Og han har været død 3 gange. Har han rent faktisk været død. Jeg kommer hjem en dag fra arbejde, hvor jeg så kommer glad ind ad døren og spørger, om jeg skal holde Luca. Fordi jeg ved, at min kone hun har haft en lang dag med gråd. Og jeg kan se, at hun har Luca liggende på maven på sine knæ. Og er i telefon, og så kigger hun på mig, og der kan jeg allerede se, at den er helt gal. Hun har panik i øjnene. Hun får så fortalt mig, hvad det var, og der har Luca fået et stykke mad galt i halsen. Og hans muskelnedsvækkelse gør, at han ikke lige ved, hvad han skal gøre med det her stykke. Omkring et halvt minut inden ambulancen når at være uden for døren, så stopper Luca med at trække vejret, og han lukker øjnene. Der kommer så, sådan som jeg kan huske, en 5-6 mennesker ind i stuen. Med apparater, og den ene person trækker mig og Anne til side, og beder os bare gå udenfor og vente. Efter 25 minutter, så kan vi høre, at Luca han giver lyd fra sig. Vi får Luca i armene igen, og han var igen med os, men der har han altså været hvad død. Wow.
Det var et stærkt øjeblik, vi lige havde der. Men jeg tror faktisk også, at det var sundt for ham. For at forstå sang. Forstå oprindelsen af sang. En af de fordele ved, at man laver musik, det er, at man kan være sin egen, hvad skal man sige, psykolog på en eller anden måde. Det er terapi. Det er terapi. Hele vejen igennem. Og det er jo tydeligvis, at du har brugt det her som terapi. Ja, og så skriver man det. Og så bagefter kan du måske ovenikøbet aflevere den tanke lidt og placere den lidt, så den ikke gør så ondt, fordi så har du ligesom på en eller anden måde indkapslet den. Det var et behov. Ja. Det var det, jeg mærkede med det samme. Det var simpelthen, du havde brug for ligesom at... Man leder ikke efter det. Synliggøre det, så du kunne lægge det op og tage det frem, ja. i stedet for at være inde i det 100%. Prøv at gå ind. Føl hver eneste ord, hvorfor de er skrevet. Mærk efter. Så det er ikke bare en sang, du har sunget rigtig mange gange, men det er en sang, du faktisk gennemlever nu. Og hvis der sker et eller andet, så tager vi det igen. Jeg er her, og jeg er her for dig, jeg er her for at være med til at afslutte et kapitel. Nu er vi sgu klar. Nu kører vi. Oh yes. Den røde lampe lyser. When you're ready, Ekman. He was 10 days old when we were told that he wasn't fit like the other kids, that he couldn't eat, he had special needs. They said that he was broken and he might not make it through. Only time will tell for that little boy. About 6 months, we were overrun when the doctors chose to bring the news that he never walked, never talk, and that was just the tip of it. Prepare for something more, only time will tell for that little boy. Luca begyndte at gå, da han var 15 måneder. Now the house is full of steps as he's running around trying to learn the alphabet. Hans første ord kom lige efter, som var mor. He can count to 23. That just goes to show in life there ain't no guarantee. Han begyndte at få tegn fra læger og hospital om, at det gik nok de vej. Han begyndte at hoppe. Han begyndte at danse, han begyndte at tælle, han begyndte at snakke. This little man showed what he can. Put his cape on and prove the doctors wrong. To laugh by the horn. Når jeg kigger på Lukas, så ser jeg en dreng, som kommer til at have udfordringer resten af hans liv. Men når jeg også samtidig kigger på Lukas, så ved jeg, at han kommer til at have al den hjælp, som vi overhovedet kan stemme op på benene for, at han skal have en normal tilværelse. Time to tell. Så det skal nok gå. For that little boy. Hvor var den par god, Lukas? Jeg vil ikke høre den igen. Jeg vil høre den igen.